på grund af sådan. Klokken den er 7:45 lige nu. Og jeg står lige og laver en lille bed af mad her. Det er ikke vant til at stå så tidligt. Det er også derfor, jeg ligner en zombie. Men en lidt zombie. Am I right? Her har vi min mormor. Det er bare 250 gram yoghurt-ting. Lidt små havgrøn og nogle rosiner. Og så har vi to krydderboller, som jeg så smækker om på hinanden med noget shaker ind i midten. Så det er morgenmad. Det her, det er sådan forholdsvis lidt morgenmad. Og så det her, det er den, jeg spiser efter. Jeg har været inde hos Morten i Nors og få en... jeg kan ikke huske, hvad fanden vi skulle, men vi skulle der et eller andet, hvor jeg skulle spise alt for meget. Så nu har jeg de her to måltider, kan man sige så. Det her før, og det her efter. Det svinger! Glemmer han bare sin mobil? Kæft nu. Jeg har 7 minutter, så når vi tager. Damn. Situationen er lige pt. Jeg har misset min bus. Den kører kun en gang hver halve time, så jeg skal lige stå her i en... Nu har jeg stået her noget tid, men jeg skal stå her i en 20 minutter nu. Det var meget vildt, egentlig. Jeg fandt ud af, at det tog cirka 25 minutter at gå fra Nordhavn til North CrossFit fra Nordhavn station. Det ligger på Nordhavn, North CrossFit. Men jeg tænkte, nu var det ved lidt koldere, så orker jeg ikke lige at gå, så nu tager jeg bussen. Det blev så ikke så fedt, nu var jeg misset den, så nu skal jeg vente udenfor lige så lang tid, som det blev taget at gå derud. Det er fint, vi står bare og venter. Vi lytter sådan noget disco-musik og har det bare hyggeligt. We're here. What the actual heavy hop is up alle sammen, og velkommen til en ny video. Jeg tænkte bare lige, at vi skulle snakke lidt smule om, hvordan mit kort går. Det er ikke verdens længste video. I know, det er en tur til Morten i North CrossFit, hvor han lige købte mig igennem en overkropstræning. Så det er super hyggeligt, og det er det, I ser i baggrunden lige nu. Så ja, som sagt, jeg tænkte bare lige, at snakke lidt smule om, hvordan det går med mit kort indtil videre. Morten og jeg har været i gang med mit kort i godt og ved 6 til 7 uger. Det gør jeg, syr på det. Cirka 6 til 7 uger, tror jeg. Vi kan også sige 5-7, så synes jeg, at dækker mig lidt smule mere ind. Så en god del nu, men vi er ikke færdige nu. Morten har sagt, at vi cirka kører videre til noget, der minder om februar. Og så kigger vi, altså starten af februar, og så kigger vi på, om der er brug for at smide noget mere i der. Så vi kan så lige starte med kropsvægten. Da vi startede korten, der vejede jeg cirka 82 kilo. Det var ikke det højeste, jeg var på vej på min lean bulk. Der var jeg oppe på vej cirka 84 kilo. Det er meget for sådan en lille, ikke så høj dreng som mig, men vi startede på cutten på ca. 82 kg. Morgenvægten i dag, den 14. december, lå på 76,8, så vi har alligevel tabt en cirka 5 kg indtil videre. Vi har været i gang, ja, som sagt, de der 5-7 uger, og jeg er faktisk ikke gået ned i kalorier endnu, hvilket er lidt overraskende. I hvert fald fra, man kan sige, min eget perspektiv, for sidst, jeg købte min cut der for noget tid siden, det skal lige sige, at jeg var mindre der, men der var jeg meget, meget hurtigt nede og kørte 2300-2400 kalorier, hvilket er cirka 450 mindre, end jeg gør nu, hvilket er rigtig, rigtig meget. Jeg har ikke faldet én kalorie, jeg har ikke fået noget cardio indtil videre siden dag 1, og jeg er faktisk blevet ved med at sænke min vægt indtil da, så det synes jeg er rigtig fedt. Som sagt, tidligere også, når jeg har snakket lidt om, hvordan jeg synes, man skal kigge på det i forhold til sin vægt, der gør Morten og jeg det samme, og det er, at vi kigger på ugentlige gennemsnitsvægte i stedet for daglige indvejninger. Og hvis man kigger, nu har jeg lige min sundhedsapp på min iPhone, som jeg synes er et meget godt værktøj, hvis man ikke har lyst til at bruge nogle downloadede apps. Den ligger bare på telefonen til at skrive sin vægt den dagligt, og så laver den en dejlig graf for en, som man kan kigge på. Og hvis jeg kører igennem, man kan sige alle the graphs, så går den ned, den ugenlige weigh-in, sådan stille og roligt fra uge til uge. Det gik selvfølgelig en smule hurtigt i starten, for der vejede jeg mere. Og som sagt, jeg har ikke gået noget kalorier, hvilket betyder, at jeg vil tabe mig mindre, nu hvor jeg kommer ned i kropsvægt. Så morgen sagt, at fra næste uge, der sender min lille smule cardio ind.
Vi kunne nok godt fortsætte på de her kalorier 1-2 uger nu, hvor jeg stadig vil tabe mig en lille smule. Men som Morten sagde, sidst vi snakkede, at det er godt med at komme en lille smule hurtigere. Jeg vil godt med at holde den samme, man kan sige, tempo her. Det vi har holdt de sidste cirka 2 uger. Så i stedet for at stagnere, så bliver vi med at, at man kan sige, at så kommer vi i det forkøbet, og så sætter vi en smule cardio ind, og så fortsætter vi, vi vægttabet. I forhold til, til træningen, undskyld mig, så har det været de sidste 5 uger, jeg er faktisk i den sidste uge i den her fase, og der har vi ligget på 5 træninger ugen, det har jeg også snakket om, der kan jeg hoppe tilbage på video og se, hvis jeg har lyst til at høre lidt om mere om det. Men ja, som sagt, da vi startede cutten, der satte Morten mig på en 5 træningspas om ugen split, af den grund, at jeg skulle have noget mere, hvad hedder det, restitutionstid og mere tid til at, eller man kan sige, en dag mere at have til at restituere i. Hvilket jeg faktisk godt kunne mærke, jeg var sådan lidt kæp på i starten og tænkte, jeg kan sejse 3-6 dage, fordi jeg er sådan en sej, nu kan jeg bare sejse 10 dage måske. Men jeg fandt ud af her, da vi snakkede sidst, at jeg faktisk er en del fatig nu. Det er måske lidt en blanding af, at jeg ikke spiser lige så meget, hvor jeg før spiste rigtig meget. Så det skift er selvfølgelig, men helt klart gør jeg fatigue mere, fordi min krop ikke har nok energi, hvad hedder det, at arbejde med. Men det er samtidig også med, at rigtig, rigtig mange af de øvelser, jeg laver, det er store basisøvelser, som fatiger, ja, meget mere. Men ellers i forhold til træning, så bliver jeg stadig stærkere. Jeg rammer stadig PR for træning til træning. Det går en lille smule langsomt, nu end jeg gjorde i starten. Det er også meget normalt, og det er også noget, vi har, man kan sige, kommet forkøbet, og noget, man kan sige, allerede er mentalt klar på. Så det hele går egentlig rigtig, rigtig godt. Nu kan jeg ikke huske, om vi har sagt, at vi fortsat ind til februar, hvor vi så kiggede, hvor vi endte, eller det var det, jeg lige prøvede før, som ikke gik særlig godt. Men ja, cirka til februar, og så ser vi, om der vi skal fortsætte der. Jeg tror ikke rigtigt, der var mere. Det var bare lige hurtigt noget, jeg ville gå over. Og så vil jeg sige mange tak, fordi I gad sig med. Jeg håber, vi ses i næste video. Hold øje med næste video. Der kommer update til giveawayen, og I kan jo lade altid nu holde øje på min Instagram og se, om der er lagt noget op. Så mange tak, fordi I gad sig med. Gravy all over my dash, ay. Young Johnny Cash, whoa. Gotta catch them all like ash. Gravy, no money, steady making gasolina. I don't Pasadena with a mama named Tina, yeah. I've been steady getting dirty with my dry cleaner. Of course your bitch know that I'm like way cleaner. All probation.